hvad gør vi? Nej, han spurgte bare lige til at have. Oliver Jeppe, 18 år, defensiv midtbane og anfører på Brøndby 19. Okay, jeg prøver lige en til det. Jeg skulle sige det langsomt. Nu er du cyklet. Ja, nu er cyklet. Jeg cyklede mig, mand. Patrick, vi vinder 5-0 i dag. Set over hele kampen, var det så et retvisende resultat mod Vejle? Ja, klart. Det er vores kamp på alle punkter. Vores pres sidder, vores altså vi har bare kamp, vi har chance, vi har det hele. Men I kun får 1-0 ved pausen, så er det ligesom om, vi får endnu mere hul på bylden i anden halvleg. Kan du prøve at forklare, hvordan kampen forløb? Altså, vi har jo også chancerne i første halvleg til at komme op på det der, ikke? Men altså, jeg tror bare, vi scorer bare i anden halvleg, jeg tror mere det. Altså, vi rammer målet i stedet for. Hvor vigtigt var det, før jeg kom tilbage på sejrsporet? Det var meget vigtigt. Altså, vi jagter jo FCK der på førstepladsen, ikke? Og de kom, hvad? 6 point før kampen i dag. Foran os og Midtjylland er to kampe bag os før kampen i dag også. Så det er virkelig vigtigt. Vi skal have alle point fra nu af. Og hvis nu der er nogen, der sidder og ser det her interview, som ikke har set så mange mod 17 kampe, hvordan vil du så beskrive dig selv som spiller? Altså, hvad for en position spiller du, og hvad er din force? Jamen, jeg er jo den ene angriber. Jeg kan spille både venstre og højre. Jeg kan også spille kanter, men det spiller vi ikke med. Jeg er meget fysisk spiller. På alle punkter. Jeg løber meget. Jeg er til hurtig. Jeg er fysisk stærk. Jeg vinder mine dueller og sådan noget. Og går hårdt til den og sådan noget, og så kan jeg godt lide at løbe lidt. Og det er jo noget af et comeback, du har gang i her i de seneste uger. Kan du ikke prøve at forklare, hvor er det, du kommer fra, og hvor er det, du har kæmpet dig hen til nu på det her U17-hold? Vi starter jo helt tilbage i vinters, ikke? Hvor vi kommer tilbage. Det går fint, det går som det nu gør i opstarten. Ikke? Så får jeg en mindre skade baglåret ude i en uge, så kommer jeg tilbage. Jeg tror ikke, jeg når spillelisten, så rammer den igen, men kun lige et par dage igen. Men når man kommer ud to gange med samme skade, ikke? Så går det lige lidt længere tid. Og så, jeg tror ikke, jeg når at få en 17 kamp, før jeg så kommer ned på 15 for at få noget spilletid. Og så har jeg lige bare kørt der. Så får jeg lige en enkelt kamp mod Lyngby, men det er 30 minutter og sådan noget. Det er lidt hurtigt til bulter kamp ud for mig, men også for hele holdet. Ikke? Og så får jeg chancen i sidste uge, 45 minutter, og score også der. Nej, det er et godt indhop. Og så 2 mål i dag også, fuld kamp, og så opstilling selvfølgelig. Ja, hvad har du fået feedback af trænerne? Tænker du på kampen i dag, eller bare i det? Bare generelt, altså siden at du er gået fra at spille med U15-holdet til nu og starte ind. Nå, men vi har snakket meget om, at jeg bare skal spille på mine kompetencer, ikke? Det med, som jeg forklarede før, med at jeg er meget fysisk spiller, skal bare løbe dybt og være god i presset og være stærk i min duel, ikke? Så når jeg har fokus på det, der er fokus på, så kommer jeg der sig selv. Og selvom at det måske ikke var det sjoveste at skulle ned og spille med U15-holdet, så kan jeg mærke på det, at du har fået meget ud af det. Jeg har fået meget ud af det. Jeg selvfølgelig vil hellere spille med U17, ikke? Men bare det at få minutter i benene frem for ikke at spille overhovedet, det er bare det, der giver os at være nede og få noget selvtid med at score og sådan noget. Selvfølgelig første kamp, der tror jeg selvtiden helt ned, ikke? Fordi der tænker man, men nu i efteråret var jeg også med 2 gange, så det var ikke, altså, det var ikke helt nyt, men så jeg vendte mig til at sige, at jeg fik jo 7 kampe i streg eller sådan noget, ikke? 5 kampe i streg, næsten, med U15, og så der fik jeg scoret. Jeg er oppe på 9 mål lige hos dem, både 7 kampe eller 5 kampe. Og nu er du også på 3 mål i de sidste 2 kampe for U17-holdet, så det er en Patrick Allentoft i stigende formkurve. Ja, det er det. Tak for det, Patrick. Selvfølgelig.